Velkommen til TV Kronjylland og Bos Verden, hvor vi er på besøg i Kristrup ved Patrick Raymond. Og ja, det kunne jo være fedt at så kunne sige ved Superliga-dommeren Patrick Raymond. Det kunne det. Du dømmer første division, men ved, du har ambitionen om også at komme højere op, ikke? Det har jeg. Det vil være dumt at sige andet, og jeg er et konkurrencemenneske af den anden verden, så om jeg kommer i Superligaen, eller om jeg skal være den bedste i første division, det er mig lige meget, jeg går efter begge dele. Men vi er nødt til at vente også på et tidspunkt lidt senere her, fordi du er 31, så det begynder selvfølgelig at løbe lidt ud, hvis pilen skal pege den vej, fordi der er noget politisk også omkring alt det her med dommere. Ja. Patrick, hvordan starter din interesse med at gå ind i en, vi kan godt kalde det en sport, når det er dommer, hvor man bare bliver svinet til, fordi uanset hvad du gør, så er det forkert fra den ene side? Ja. Jamen altså, jeg spillede faktisk selv fodbold, inden jeg blev dommer ude i Avning på Djursland, hvor jeg også kommer fra og opvokset. Så spørger de, om jeg ikke vil komme op og hjælpe op i klubben med at dømme nogle ungdomskampe og børnekampe til sådan noget Djursommerland Cup, og jeg tror faktisk stadig ikke, det eksisterer i den dag i dag. Og jeg tænkte, jamen altså, hvis jeg tog sådan en refleksvest på, så kunne jeg da sikkert godt komme op og få en fløjt i munden og dømme lidt her. Så det var der, det hele det startede i back in the days. Og så kom klubben, og man kunne få et gratis dommerkort af klubben, hvis man så dømte 10 kampe for den lokale klub. Og det var der, det hele startede. Så klubben betalte mit dommerkort, og jeg startede med at dømme fodbold. Og det var sådan lidt også, fordi ambitionen om at blive fodboldspiller måske heller ikke lige, så var den, der noget andet. Den døde også, ja. Jamen også fordi, man har jo altid den der drøm om at blive god til et eller andet, ikke? Jo. Så prøver vi det her i stedet for. Ja, og det er jo også, altså det er jo der, hvor man må sige, man står lidt i sådan en vendepunkt for at vide, at du kommer ikke videre som fodboldspiller. Så kan du enten vælge at gå hjem og spille serie 4, eller du kan vælge at se, om du skal stoppe helt. Eller hvad. Man står lidt i sådan lidt en krise som ung dreng, der er, ikke jo. Og der valgte jeg simpelthen at prøve fodboldverdenen og holde sig lidt fast i det der, hvor man stadig ikke var nogle muligheder for at komme videre. Ja. Og det blev dommerverdenen. Altså nu her bagved, der kan vi jo se, der er jo en kanin, og der er jo alverdens ting at sige, fordi du har jo også børn. Det har jeg. Og du har en familie, som du er vanvittigt glad for, men de lider jo altså også et afsavn under det her, så der skal jo ligesom være en payoff. Har I aftalt noget omkring, hvor lang tid du må? Vi laver nogle reality checks efter hver halv sæson, og så siger jeg, jamen er det stadigvæk sjovt? Og det vigtigste er jo, at man selv synes, det er sjovt. At man ikke gør det for pengene, og det gør jeg heller ikke. Jeg synes, det er sjovt at komme afsted. Det er sjovt at komme ud og møde klubberne. Det er sjovt at stå inde på banen og være fjerdommer. Så prioritet 1 er det sjovt for mig selv. Kan jeg se mig selv i det, og er jeg motiveret for det? Og 2 er selvfølgelig også at have familien med, og de ligger meget tæt på hinanden. Men så længe at familien kan være med på det, så prøver vi at se, om det kan fungere. Det må også være svært for dine børn for eksempel at se, hvordan far han bliver skældt ud egentlig nogle gange. Ja, den ældste er 4, så hun er stadig, hun vil rigtig gerne med faktisk. Hun har ikke været med endnu. Så den ære har jeg stadigvæk at få hende med på et stadion engang. Så de forstår det ikke helt endnu, men der er jo på et eller andet tidspunkt, hvor man lige skal forklare dem, hvorfor bliver der råbt nogle skældsord imod en. De kan faktisk godt lide far. Ja, de kan faktisk godt lide en. Ja, lige præcis. Ikke? Men Patrick, du må have mærket et eller andet, da du dømmer, og du får at vide, at du kan få dommerkort og sådan nogle ting. Hvad var det, du mærkede i det her? Jamen jeg tror egentlig, den måde jeg kom ind i det på, det var, at der var nogen, der var ude og kigge på mig fra dommerklubben dengang ude på Djursland, der sagde, jamen altså, du har et talent for det her. Der er ikke nogen, der lover dig, at du kan komme hele vejen, men du har et talent for det, så om jeg ikke kunne tænke mig at prøve at udvikle det talent her. Og det valgte jeg at takke jer til dengang. Og så er der nogle forskellige veje frem i det. Det er jo, at man stiger i rækkerne, man stiger i graderne. Der er nogen, der kommer ud og kigger på en. Man kommer med i de her talentnetværk, som Emil fortalte om sidste gang, du interviewede ham. Hvor han står i lige nu. Og så er det jo egentlig bare hele tiden at bygge på, ligesom det er som fodboldspiller. Ja. Ja. Men det jeg også gerne vil, for folk får lidt en forståelse, for det er jo ikke sådan, at du bare lige kysser din kone farvel, og så tager fløjten i munden. Der ligger ligesom noget forberedelse bag det her. Da du starter i dine unge år, der får du også noget læring med på vejen hele tiden, fordi det er jo kæmpe erfaring. Mm. Reelt set, hvis man skulle tage et tal, hvor mange kampe har du egentlig dømt, tror du egentlig? Jeg prøvede faktisk at summere det her for et par uger siden, og jeg tror, jeg nærmer mig de 1000 kampe totalt, og det er jo sådan det, jeg sådan kan finde frem fra vores IT-systemer osv. Så ikke helt 1000 endnu, men jeg tror ikke, jeg er langt fra. Det er vanvittigt. Det er mange kampe. Ja. Nu smører man altid fodboldspillere. Hvad er dine kompetencer? Hvad er det, du kan bidrage med her i klubben? Som dommer, hvad er det, du mener, der måske er dine
spidskompetencer? Altså, der er lidt to forskellige ting. Der er jo, hvad kan jeg bidrage med i teamet og til de andre dommere, og hvad er det, jeg kan bidrage med på banen, altså i forhold til at lede kampene. Hvis jeg tager den første del, så synes jeg, er en meget social person. Jeg prøver at engagere mig med mine kollegaer, få dem med, de nyoprykkede, der kommer ned fra andendivisionen, få dem med ind på holdet, hvis man siger det, og få lært dem, okay, hvad er forskellen fra andendivisionen til første division. Være interesseret i andre mennesker generelt. Hvordan er det gået i dine kampe? Er der noget, jeg kan hjælpe dig med? Så den der engagerede, medløbende person, der prøver at få folk med på vognen. Og hvis man så tager mig som dommer, der bliver du lidt mere stift, ikke? Men altså, jeg synes altid, at jeg har formået at komme ind og arbejde med spillerne på en god måde, hvor jeg ikke bliver for autoritær, men hvor jeg heller ikke bliver for ligeglad med tingene. Ja. Så det, og det synes jeg, det er jo mennesker, vi har med at gøre, der får en løn for at spille fodbold. Og nogle gange, der kommer det til syne i, at de står og råber ind, ikke? Så kan man vælge at råbe tilbage og håbe på, at det hjælper. Det gør det sjældent. Eller man kan prøve at tage en dialog med dem og sige, prøv at høre, kammerat, du skal ikke stå og råbe mig, men jeg så det altså lidt på en anden måde, end du gør. Ja. Patrick, du tager selvfølgelig også fejl, selvom du er dommer. Men det er det, der undrer mig mange gange. Og man kan godt forstå sindene af AK. Det er jo også det, du snakker om. Hvad vil man egentlig tillade? For de kan jo brænde fuldstændig sammen. Og det er jo fuldstændig i orden for dig rent faktisk at lave fejl. Er der ikke tit, du render rundt derinde, hvordan gal den her, og så skal man stadigvæk virke autoritær bagefter? Jo, helt sikkert. Du har rigtig mange situationer i løbet af en kamp, hvor du tænker, det er simpelthen 50-50 det her. Og så er der nogle steder på banen, hvor det er mere gratis, end det er end andre steder. Et indkast midt på banen kan være lidt mere gratis, end at hvis du ser et straffespark forkert, ikke? Man skal jo nok være lidt mere overbevisende i de der 50-50-situationer, når vi kommer ned omkring straffesparksområderne eller røde kort i forhold til et indkast midt på banen. Men man kan godt lige få sådan en sus i maven, hvor man tænker, det er ikke rigtigt det her. Eller der er en fornemmer. Du kan godt have en fornemmer derinde, der siger, alle andre løber en vej, og du gør noget andet, så er det nok ikke rigtigt. Men mange gange så tænker jeg også sådan lidt, når de i tv sidder og spoler billederne frem og tilbage. Var der hånden på det her? Vi skal lige en anden vinkel og så videre. Du står derinde, skal træffe en beslutning. Ja. Du skal være tæt på situationen og sådan ting. Ja. Og så også det der med, når de brokker sig helt vildt. Jeg har jo aldrig hørt nogen lave en kendelse om, fordi der bliver brokket. Hvorfor gør man det så? Ja, det er den evige gåde. Altså, hvorfor gider man råbe noget, der ikke bliver lavet om alligevel? Og jeg tror, det er lidt den der frustrations... hvad skal vi kalde det? Mangel på, at man ikke får ret. Udtryk, man prøver at komme ud med på banen, ikke? Så ja, det... Nogle gange skal man hoppe op og ned på det, og så grine lidt af dem, ikke? Altså. Kender du nogen af de spillere? Nu gik der rygter om i gamle dage, sådan en som Kim Vilfort. Han gik altid og snakkede med dommeren. Ja. Positivt. Ja. Det er okay, dommer. Vi får en næste gang, og bla bla bla. Og der var tendens til os sidst i kampene, der fik han dommeren over på sin side. Ja. Kan du genkende det lidt? Jamen, der er forskellige spillertyper, som vi er forskellige mennesker, ikke? Nogle er rigtig gode at snakke med. Anførende er ofte sin person, du vil gå til, og så sige, jamen, kan vi lige prøve at snakke om ham der, der spiller noget midterforsvar, han skal stoppe med at råbe lidt, ikke? Så ja, det kan jeg sagtens genkende det der. Så fortæller du også, for jeg har hørt dig til et super foredrag, og der er mange ting deri, som vi lige skal have belyst. Fordi det der med, at du forbereder dig, så har jeg det sådan lidt, hvis du forbereder dig på, jamen, da han godt får på at bruge albuen, når han går op i duel og sådan noget ting, så er du jo egentlig allerede forud indtaget. Dømmer du så situationen ud fra det, der sker? Eller, han har altså en mini med, så den er nok god nok? Nu siger du forudindtaget, jeg vil kalde det forberedt. Mm-hmm. Det er to vidt forskellige ting, og det er noget, der er en bittersweet balance imellem. Hvor meget er du forudindtaget, eller hvor meget er du forberedt? Vi kender selvfølgelig nogle af spillerne, og derfor så forbereder vi også teamet på, at dem skal vi holde øje med. Og kommer der så en situation, vi skal agere på, så skal vi agere på det. Du er den bedste dommer her i Randers, ikke? Den, der dømmer på højeste niveau. Ja. Første division. Ja. Og så vil du selvfølgelig gerne op i Superligaen på et tidspunkt også. Da du starter, så går du op igennem rækkerne. Hvor lang tid tager det at avancere? Hvor starter man henne? Starter man med ungdomsfodbold, eller er det noget på grund af alder? Eller hvis man har alderen, er det så Serie 5, man starter, eller hvad? Altså, det er jo dommerklubben, der suverænt bestemmer, hvor man skal indplaceres henne. De har sådan en indplaceringsudvalg, der bestemmer lidt, at du skal starte i ungdommen, fordi det synes vi, du er klar til. Og det er også meget med dommeren at gøre. Det er også synd at sende dommer ud i en seriekamp, hvis han ikke er klar til det.
Jeg startede selv i serie 4. Jeg havde en enkelt kamp i serie 5, tror jeg, hvor de så valgte at sige, det skal du ikke ned og dømme, fordi det lærer du ikke noget af, da jeg kom ud og er administrator. Så jeg startede i serie 4, og så avancerede jeg hver halvår i starten, tror jeg faktisk, indtil jeg kom op omkring serie 2, serie 3, serie 2 stykker. Mm. Ja. Er der ikke også nogle kampe, der glider lidt af sig selv? Hvor man siger, det kan godt være lidt sværere i lavere rækker, der er mere brok, og det er hygge fodbold og så videre, hvor man kan sige, det bliver mere alvor, bliver det så også nemmere, det gør det jo ikke. Altså, det bliver nogle andre ting, vi ser, tror jeg, hvor old boys, de kan jo dømme sig selv. Altså, der skulle du bare fløjte, når der er en, der stikker en hånd i vejret. De har ikke luft til det. De har ikke luft til andet. Så hvis de rækker hånden op, så ved du, at så er der altså ikke nogen, der løber efter den bold, så der bliver du nødt til at fløjte. Ja. Men altså, jo højere du kommer op, og jo bedre niveauet bliver, jo mere taktisk bliver frisparkene også. Det bliver ikke en, der ikke har luft mere, som løber en ned. Men det bliver de her frisparkene. Nu stopper vi et lovende angreb, for eksempel. Ikke? Mm. Så det er nogle andre ting, der kommer med. Rækkerne bliver højere og højere. Patrick, det er jo lidt ligesom her i mit liv. Hvad husker du for en fodboldkamp, hvor du bare har været måske ikke lige helt så god? Jamen, jeg tror, jeg havde en... Jeg tror ikke, jeg har nogle kampe, hvor jeg sådan har tænkt, det var virkelig noget skralder, det her. Men jeg har en situation, der står mig klart, som ikke er for så forfærdelig mange år siden i første division, hvor vi har et frispark midt på banen, og det er de døende minutter, hvor der skal slås et langt indlæg ind i feltet, for de skal ind og se, om de kan score her. Og der stiller udholdet så en spiller op foran bolden, og der er ingen, der kigger på ham. Vi er altså trods alt fire mennesker her, der kigger på den spiller, som så løber frem mod bolden i det, de skyder, og ender med at være en 3-4 meter kun fra bolden, i stedet for de her 9-15. Og der står man godt nok med en dårlig fornemmelse, og han vinder bolden i det her tilfælde og løber bare direkte ned den anden ende og putter den i mål. Ikke? Og der står man og er ikke stolt af sig selv eller teamet for den sags skyld, fordi der er ikke nogen, der har set noget. Og du kunne ikke gøre noget? Jeg kunne ikke gøre noget, for jeg har ikke set noget. Så der, i sådan en situation er man ikke stolt af sig selv. Det er man ikke. Der går man hjem med en øvefølelse. Det gør man. Som I siger, du er professionel dommer på den måde. Jeg ved godt, du har arbejdet ved siden af osv. Det er jo noget, du skal drosle ned på, hvis du skal være Superliga-dommer på et tidspunkt. Nu for eksempel, hvis du bliver enig med dig selv om på et tidspunkt, nu vil jeg ikke bruge så meget tid på det mere, nu er det familie og så videre. Kan du stadigvæk se dig selv dømme, og hvor vil du dømme henne? Altså er det en sådan en interesse på den måde? Fordi lige nu, der er det stadigvæk drømmen også, der bygger det. Jamen altså, det er jo det evige spørgsmål, at man begynder at få, når man er på vej den anden vej. De lidt ældre dommer i rækkerne bliver tit spurgt om det her, og folk, der også er stoppet, er blevet spurgt om det her. Jeg tror, jeg er blevet så meget mættet af fodbolden på det tidspunkt, hvor jeg vælger at sige, at jeg gider ikke mere. Eller at jeg får et prik på skulderen og siger, at du skal ikke mere. At jeg vælger at sige, at jeg skal trække mig for det, for at se, om jeg har noget andet, jeg kan bruge tid på. Herhjemme for eksempel med familien eller venner eller arbejde, kan man lægge mere tid der. Og så finde ud af, er det nok? Er det 100% nok for mig? Eller mangler jeg stadig dommerverdenen? Og så kan det være, at jeg kommer tilbage efter et halvt eller et helt år, hvor jeg lige har givet mig den her pause selv. Så det er noget, man ikke rigtig... Altså, jeg synes, man skal have fornemmelsen med det. Og jeg er sådan en, hvis jeg går ind i dommerverdenen og bliver udvikler eller noget andet, jamen så skal jeg også gøre det 120%, eller så skal jeg lade være. Ja. Men det er sjovt nok, fordi det er lige præcis det der med igen at hoppe ud af hamsterhjulet. Mm. Så kan man rigtig mærke efter. Der er mange mennesker oplever det jo under coronaen, hvor alt blev slettet i kalenderen, alt stod stille, man stod. Er det egentlig det her, jeg egentlig har lyst til? Ikke? Ja. Og det tror jeg, det er den fornemmelse, man skal ud og have. Altså, mangler jeg det, eller synes jeg faktisk, det er okay, at det ikke er der? Ja. Nu er du jo selvfølgelig dommer, du kender alle reglerne. Mener du nogle gange for eksempel, at folk, både spillere og folk udenfor, ikke kender reglerne nok? Ja, det synes jeg. Og det er jo, fordi det er så nørdet, som det er. Altså, det er jo, hvis man skal sammenligne det med noget, så er det vi har drengen i klassen, der sidder hen i hjørnet og godt kan lide at læse en bog, som man slet ikke er noget galt med. Men man sådan tænker, altså kom nu lidt frem i bussen, ikke jo? Så vi er de der nørdede personer, der sådan sidder og går i dybden med nogle ting, der burde være, eller for mange folk er meget logisk, at der er sgu da frispark, eller der er rødt kort. Og det er det, det er så sort-hvidt, det er det bare slet ikke. Der er nok mange, der kunne have gavn af at læse en lovbog en gang eller to ekstra. Eller måske læse den for første gang, tænker jeg. Ja, fordi fodbolden er mere kompleks, end man lige umiddelbart tror, når vi snakker regler, ikke? Jo,
Ja. Og det er jo ikke kun på dommersiden, det er jo også, når I går ind og snakker med Rasmus Bertel i Randers FC. Altså, hvis man kunne spille fodbold på en måde kun, jamen, så tror jeg ikke, de havde et job mere. De har jo også mange kombinationer og variationer af deres spil, som de snakker om og udvikler hele tiden. Mm-hmm. Og det samme har dommerne også. Men nu var vi jo selv til det foredrag, hvor du selv holdt, og hvor Rasmus Bertelsen blev en 20 blandt andet, der, hvor der egentlig er en tilhører, der spørger, har I mere end en hjørnesparkskombination, hvor Bertelsen synes så er helt anderledes. Jamen, vi har indad skruet, udad skruet, vi har bla bla bla, og Vessel Dammer scoret osv. Og det er jo måske også det der med nogle gange at tydeliggøre det, folk egentlig ikke er klar over. Ja, og det er jo også, altså, det er noget med transparensen at gøre. Som at sige, hvis dommerne, og jeg synes, vi bliver rigtig gode til at komme ud på fjernsyn og forklare vores situationer, når der er nogle tvivlskendelser. Det seneste har DBU også været ude og snakke om det her VAR, forklare det, og der har været på Viaplay, har de været ude og lave noget, der hedder VAR-rummet, hvor de forklarer, hvad er VAR for noget. Ja. Og det er noget, der virkelig er taget positivt imod, som jeg kan høre det i mine omgangskredse, at det har folk altså fået øjnene op for at sige, det vidste vi slet ikke, I lavede. Så det er noget med transparens, som siger, kom ud og forklare, at vi, det er ikke bare dømme fodbold, det er alt det her også. Jeg er simpelthen nødt til at spørge dig om det her med hands. Der bliver fløjtet for alting, og den bliver ramt på skulderen. Hvad er reglerne egentlig? Altså, så ser vi en, det er jo ikke, du skal ikke hænge andre dommer ud, men der er selvfølgelig også nogle regler for, hvor der faktisk er en, der kommer kuren, hvor bolden så rammer armen. Ja. Der bliver det ikke dømt. Altså, ja. Hvad pågår forskellen på det her? Hvad er tilladt? Altså, det er jo en af, den er faktisk meget simpel reglen. Der er nogle kriterier indunder, som jeg ikke vil trætte dig med. Der er 8 forskellige kriterier. Og så kan man ikke gå ind og sige, jamen den specifikke situation, vi har, hvad for en af de kriterier her passer den på? Og det er jo den arm på jorden, ikke? Altså det er jo tilladt at have en støttende arm ned på jorden, hvis man er i gang med at lave en glidende takling. Den må ikke hænge bagved, eller den må ikke være for bredet, og du må heller ikke lave en såkaldt skovl med den, hvor du skovler bolden nej, med. Nej. Men du må godt sætte fra, altså det er jo en naturlig del af det at gå ned og lave en takling som forsvarsspiller. Så hvis den rammer armen, og den ikke er alt for bredet, eller den er tænkt som en skovl, og lige tager bolden med, jamen, så er det jo ganske okay. Hvad som er påskudt? Ja, det er jo et gammelt ord også. Men der er, det er jo nogle af kriterierne, når man siger, er det bold til hånd, eller hånd til bold, altså slår man til bolden, eller er det kort afstand, eller lang afstand. Der er så mange ting, som man skal nå at vurdere på så kort tid. Og det kan man kun lære ved at se clips, og man læser sin lovstof op igen. Det sjove ved det er så også, når man ser dommerne blive kaldt hen til kameraet og står og kigger i skærmen, så havde vi den der i starten, okay, du kan lige så godt bare lukke øjnene og så bare dømme det, du bliver kaldt hen for, fordi der er jo en grund til, at du bliver kaldt hen. Ja. Så siger du faktisk, at der er kommet nogle regler med for dommerne, at nogle gange så skal de holde den første indskydelse. Ja, altså det har faktisk dømmer lidt imod-agtigt, eller? Ja, det har altid været sådan, at den kendelse, der er på banen, det er jo den, der står ved magt, kan man sige. Så bliver dommeren præsenteret for noget ude ved den her skærm her, som er nogen i en varebil, en varedommer, der sidder og siger, at den skal dommeren lige have mulighed for at se igen. Men det er en mulighed for at enten at ændre det, hvis han synes, det er forkert, eller han kan også vælge at fastholde, og det har han altid gerne måtte. Om de så har praktiseret det, jamen, det er jo oftest, vil de jo så bare komme ud og se, at det er forkert, det vi har lavet, og så har de lavet det om. Men de må faktisk godt fastholde det, der sker inde på banen, og vi har også set det i indeværende sæson, at der er nogle af vores superliga-dommere, der har holdt fast i de her kendelser, de har selv dømt inde på banen. Altså nu ser man jo bare i Danmark fungerer helt anderledes, end den gør i Premier League for eksempel. Synes du, det er den rigtige version af VAR, vi har, og hvorfor? Altså vi følger jo IFAB's regler, som er den internationale domstol, eller dem, der laver lovbogen internationalt. Og Premier League i begyndelsen, der startede de jo lidt med deres egen version og sagde, vi modificerer den lidt. Så hvis man skal se sort-hvid på det, så følger vi jo den rigtige. Og jeg tror også, at Premier League har ændret nogle af deres ting til, at de følger den internationale noget mere. Ja. Jamen også, det er noget underligt noget, det der med, at man tør næsten ikke juble, fordi at, der er lige en bare kendelse, der skal lige ses igennem. Ja. Så det er så, at man jubler, så jubler man ikke, og så jubler man igen, når det så bliver bekræftet. Ikke? Ja, det er rigtigt. Og det er jo balancen i det, ikke? Altså, det er jo det der med at sige, jamen, vil vi have de rigtige kendelser, eller vil vi have de forkerte kendelser, men en, der skal juble, ikke? Og der må jeg bare sige, at altså, jeg kan også huske de tider før VAR, hvor at, jamen, der kunne man godt gå hjem, og så fik du en kæmpe overskrift i Ekstrabladet dagen efter, hvor der så stod, at det var helt forkert. Og så får man også en dårlig fornemmelse 2 dage i træk, ikke jo? Som dommer, fordi at du har ikke haft mulighed for det, og alle kan se det inde på en storskærm eller et fjernsyn. Så jeg synes, at folk har hurtigt tendens til at glemme de gamle tider også. Ikke? Altså, det, men selvfølgelig er der noget i det her element, at man ikke
fejre det. Måske nu så vi Højlunds scoring i Manchester nu her, ikke, hvor altså hans første mål og første start inden, og der er bolden ude på hans scoring, ikke? Altså der sidder man da lidt under drengen, ikke, fordi at altså det kunne da være fedt, hvis han havde fået det mål. Ja. Men igen, altså det der skal rette også være rette, ikke? Altså hvis bolden har været ude. Altså var i hvert fald kommet for at blive, kan man sige. Jeg ved, Kent Nielsen, han sagde fodboldtræneren, at jamen, så får vi noget, så får vi ikke noget. Så jeg tror egentlig, uden VAR, så er det nok gået op i en højere enhed. Ikke? Men ja, bortset fra det, nu er VAR her. Oplever man så også, måske fodboldspillet bliver lidt anderledes, fordi alle svinestregeren, de kan altså ses nu, og de kan tjekkes. Jeg tror, det er i spillernes hoved, tror jeg, at de er mere bevidste om, at de kan ikke lave de der svinestreger lige pludselig. Altså, de ved, at alt bliver tjekket på banen. Så jeg håber da, at vi har fået et mere rent spil, hvis man skal sige det på den måde. Ikke? Ja. Et mere rigtigt og et mere rent spil, end man havde før. Teknikerne har fået bedre spil nu. Det må man sige. Jeg kunne egentlig også godt tænke mig at vide, fordi du er jo ikke sådan en cirkeldommer. Dem kender vi alle sammen. Ja. Men du bevæger dig jo pænt meget. Hvad løber du i en fodboldkamp på de her 90 minutter? Jamen alt imellem 8 og 12 kilometer på sådan en hel fodboldkamp. Så det der ligger imellem, og det afhænger jo af kampen selvfølgelig, om det er meget ensrettet, eller om det er to hold, der løber frem og tilbage. Ikke? Så. Hvis du ser to hold, der spiller på omstilling, så nej, det magter jeg ikke da, fordi du skal følge med. Hvor langt må du være fra begivenheden? Jamen, der er ikke nogen regel for, hvor langt vi må være fra. Vi skal selvfølgelig se det, der sker på banen, og vi har jo også et team, vi kan uddelegere noget ansvar til, min linjedommer eller fjerdommer også. Så der er ikke nogen regel for, hvor langt vi må fra, og det er jo klart, det er alt omkring vinkler, og det er alt omkring afstanden. Det er sådan noget, man arbejder med, når man snakker dommerplaceringer, ja, altså generelt. Hvor lang tid har du dømt i første division nu? Kører jeg på mit 6. år, tror jeg. Mm. 6. år, det tror jeg, uden at være helt sikker. Hvad skal til, for at du lige kan tage det sidste step op som Superliga-dommer? Jamen, der skal jeg performe i min kampe. Jeg har fået nogle udviklere påsat på min kampe, oftest 4-5 stykker. Så er der en, der kommer ud og kigger. Det er oftest en tidligere dommer, som kommer ud og vurderer vores præstationer. Og de skal jo så bare være gode nok, både bedre end de andres, men også bedre end de dårligste i Superligaen også jo. Fordi at det er jo ikke kun, det handler ikke om at være den bedste i første division, men det handler også om at kunne være en af de bedre i Superligaen også. Hvordan går det for dig lige nu så? Altså, jeg synes jo selv, jeg dømmer pisse godt jo, og jeg har ikke nogen store fejl i mine kampe oftest, og det er jo noget af det positive, man skal tage med og sige, jamen, hvis din kampe kører godt, jamen, hvad er det så, der gør, at du får de sidste 5% med, der gør, at du tipper bedre? Altså, det er jo sådan lidt en dommer, en god dommer, det er ham, man ikke rigtig lægger mærke til. Ja. Ikke? Mm. Hvordan forbereder du dig på sådan en kamp? Jamen, det starter allerede i starten af ugen, hvor at jeg begynder at tænke over, hvad er det for nogle hold, vi har med at gøre? Hvad er det for nogle spillertyper, vi har? Hvem skal jeg med i dommerteamet også? Kan også betyde noget. Altså, er det dommer, hvor at jeg ved, at min lille dommer, han er ny, for eksempel. Nu var jeg i Sønderjyske OB her i fredags og dømme. Og der har jeg en lille dommer med, der ikke har prøvet at være med, hvor der har været så mange tilskuere. Vi havde 5500, tror jeg. Mm. Det har han ikke prøvet før. Så han skulle lige... jeg skulle lige tage lidt mere hånd om ham måske, ikke? Og det samme med fjerdommeren og sige, er I klar, er I forberedt, og faktisk egentlig måske mere få deres spændingsniveau ned på normalen, fordi de er jo helt op at køre, ikke? Jeg er slet ikke i tvivl om, de var klar. Det var måske, var de for meget klar, så de vil overreagere på nogle ting, ikke? Så der starter mine tanker allerede omkring kampen i starten af ugen, og så sender jeg en mail ud til mit team, og så skal vi være der minimum en halvanden time før kampstart. Så vi bruger en 4 timer, 4,5 timer på sådan en kamp, når vi er der. Og der er vi fra stadion af, til vi går hjem igen, og så skal vi altså køre frem og tilbage også. Men det er forskellige team, forskellige linjevogter, du har med også? Og sådan ja, forskellige team hver gang. Ja. Det kan godt være, der er nogen, der er genganger, men det er ikke sådan, at vi har et fast team, som man ser i håndbold for eksempel. Nej. Men så der, fordi det, som der normalt er, det er det der med, hvis du så dømmer for eksempel i Serie 1, så vinker man i Jyllandsserien. Man må altid lige vinke et niveau højere. Ja. Men det stopper på et tidspunkt. Ja. Ikke? Når du kommer i divisionerne, der stopper det jo. Så vælger man ligesom karrierevejen, og så siger man, okay, nu er det så specifikt, enten at være dommer eller linjedommer, at der skal man vælge, hvilken vej man går. Og det jeg synes egentlig, det er rigtig fint at have prøvet begge dele, fordi du ved, hvad det indbefatter, så du ved også, hvad du kan forvente af dem. Men det er også okay, at
man deler det op på et tidspunkt. Fordi det er så, altså linjedommer, synes jeg personligt, er så specifikt, og det er så detaljeorienteret, at det er noget, jeg har svært ved at finde mig i. Hvor dommerne selvfølgelig også skal have noget stadionledelse, så vi skal vise, hvad vi gerne vil, men det er ikke så detaljeorienteret som ude på linjedommerne. Kan du lade være med at tage dommeren med ud over krigsstregeren og så herhjem? Jamen, nu skal du høre her, skat. Det, jeg ser, det er... Ja, jeg prøver nogle gange med kortene på børnene, og så fløjter jeg lidt og siger, nu skal I sætte jer over i hjørnet, det fungerer ikke rigtigt. Så det tager de dem selv og begynder at prøve på mor og far i stedet for. Men altså, jeg tror ikke, jeg tænker så meget over, hvornår jeg er dommer og hvornår jeg ikke er dommer. Jeg har en meget bestemt personlighed, som jeg er, altså, som jeg er dommer på også. Og den har jeg selvfølgelig også herhjemme jo. Men det er ikke sådan, at jeg tænker, nu tager jeg dommerkasketten på, eller nu tager jeg farkasketten på. De får, hvad, altså både spillerne og familien får, det som Patrick Ramon han er. Og Patrick Ramon han er jo en rigtig flink fyr. Ja. Kan du undgå at blive påvirket? Nu snakker du før om det der med, at du dømte i Sønderjyske AB. Kan du lade være med at blive påvirket af mange mennesker, der buer osv.? Det er ikke noget, man tænker over. Altså, det er ikke sådan, at jeg løber rundt inde på stadion og tænker, der er mange mennesker her, eller nu skal jeg lige huske at lave den næste kendelse rigtigt, ja, hvis jeg har dømt et eller andet inde på banen. Jeg tror da helt sikkert, at stemningen er med til at ilde noget op. Hvis man har Randers AGF, eller AGF Randers i næste uge, ikke? Mm-hmm. Det er helt klart en anden kamp, man altså sætter sig op til, hvis man har sådan noget. Man ved, der er meget pres på, ikke? Men jeg tror ikke, man dømmer ikke efter det, men selvfølgelig ligger det et indirekte pres på hende. Det er jo lidt tortur, det der, der er chokolade på bordet. Ja, det tager jeg lige et stykke af, når vi er færdig. Nogle gode råd til folk, der måske godt kunne tænke sig at begynde at dømme, og finde ud af, er det her måske noget for mig? Jeg er rød i dominans i min diskprofil, ja, osv. osv. Hvad gør man? Jamen, jeg tror, der skal man slet ikke starte. Altså, der skal man sige, synes jeg, at fodbold er interessant. Altså, kan jeg godt lide fodbold? Hvis du godt kan det, så har du allerede et checkmark til at blive dommer, ikke? Og så skal man jo kunne lide spillet. Man skal kunne lide omgivelserne og komme ud og få noget motion. Altså, nogen dømmer fodbold, fordi de kommer ud og motionerer. Så finde sin indre motivation for at blive dommer. Jeg har kun haft rigtig gode oplevelser med det, og jeg er selvfølgelig også kommet længere end de fleste måske også vil komme som starter. Men altså, jeg startede også imens jeg gik ud på Paderup Gymnasium herude og læste i bøger og tjente en lille skilling ved siden af studiet. Og jeg synes, at det var sjovere at være ude i den fodbold, end det var at sidde nede ved kassen nede i Netto. Ikke at der er noget galt i det, men jeg kom ud og fik motion, og jeg så noget fodbold og tjente nogle penge på det samtidig. Og det synes jeg var langt federe end det andet. Altså, nu snakker vi meget om oplevelser. Mm. Hvad er den største oplevelse, du har haft som dommer? Jamen, jeg synes, der har været mange gode. Jeg synes, nogle af vores udenlandsture har været rigtig gode, hvor vi har dømt noget efterskolefodbold i Serbien. Vi har været i Sverige og dømme den næstbedste række deroppe. Jamen, der har været mange gode oplevelser rundt omkring. Men det er jo også det der med, at man dømmer ens i alle lande næsten, ikke? Ja. Og så der du tillader nogle gange, så tager du lidt sådan lidt fingerspidske føle. Du ved godt, sådan et opgør, Randers AGF. Ja. Okay, der bliver gået til stål. Der sætter du måske en hård linje fra start, eller hvad gør man? Ja, det gør man jo højst sandsynligt. Man vil jo aldrig nogensinde gå ind og være igen forudindtaget til en kamp. Man vil gerne være forberedt. Så hvis man forventer, at der kommer en kamp her, som kommer til at køre på 120%, så er det klart, så skal man lige have luftet lidt ud i ventilen en gang imellem. Så der vil man nok måske ligge en lidt anden linje, end man ville i et opgør, der hedder Randers mod Hvidovre, for eksempel. Ja. Patrick, nu snakker vi om, du er 31 år, still going strong, og jagter stadigvæk den store drøm. Hvis du kommer op og dømmer Superliga, hvor mange år må man egentlig dømme derop? Er der noget aldersgrænse eller noget? Nej, ikke rigtigt. Det er der jo ikke. Det var der lidt i gamle dage, hvor man sagde, at når man var omkring de 40, så var man ved at være færdig, ikke? Den fjernede de. Så der er ikke noget at tale på, som det er i dag. Nej, men det er i hvert fald stadigvæk drømmen. Det er drømmen. Om den bliver realiseret, det er jo det store spørgsmål. Ja, det håber vi. Du har i hvert fald ambitionerne, du har energien til at prøve det. Jeg vil sige tak, fordi jeg måtte komme forbi. Selv tak.